Det var spændende, men også lidt uhyggeligt. Det er næsten en rystende oplevelse. Det er så enkelt, men det rammer lige i hjertet. Da jeg bestemte mig for, hvad jeg skulle lave i cisternerne, altså der var jeg jo nede i cisternerne og gik igennem rummene, og der var den historie, min mor fortalte fra den spanske borgerkrig, hvor de var evakueret, og hvor børnene lå i mørke kælderrum, sultede, og ja, der var fugtigt, og det, der fik mig til at tænke på, at her kunne jeg gøre noget, som jeg synes var relevant i forhold til den nutid, vi befinder os i. Lige nu, der synes jeg, det virker som om, vi er i en tid, hvor folk, der har oplevet krigen, de har respekt for det. Men deres børnebørn har aldrig oplevet krig, og den afstand gør måske, at det er sværere at forholde sig til, hvad krig egentlig indebærer. Mit navn er Jens Ege. Som ung var jeg i modstandsbevægelsen, og jeg kan roligt sige, uden at overdrive, at jeg var meget, meget engageret i et meget, meget farligt arbejde. Det gjorde et stærkt indtryk for mig, kombinationen af de røde valmuer og drenge og piger, der lavede. Jeg kunne ikke lade være at tænke på, at de er sorgløse, disse børn. Og mens jeg står og ser på børnene, pludselig så er valmuerne tilbage igen. Hele den store mur er fuld af valmuer. Det er jo de blomster, man sætter på krigergrave. Det bliver blod pludselig, altså. Så det er ikke uskyld mere, så det er krig. Og der er noget med det uskyldige, der er noget med skønhed. Det er naivs vilkår i den her verden. Børnene er jo faktisk vores håb, vores fremtid, så dem vil jeg meget gerne trække ind i det for at pege fremad. Der var også nogle blomster med sådan en slags valmueagtigt. Den var sådan helt lukket, og så springer den langsomt ud. Så da den var færdig, så lukkede den igen, og startede forfra. Efter den første verdenskrig, efter man havde begravet soldaterne på Flandern, så næste foråret efter, der skød de jo op, sådan at hele kirkegården var rød af valmuer. Da jeg først havde sat mig på, bestemt mig for, hvilket tema jeg ville arbejde med, jamen, så blev det ganske hurtigt de symboler, der knytter sig til fredsbevægelsen. Duerne, det er først sådan opløftende, en glæde, ikke? Altså det hvide, håbet, og det er fred. Altså det er så klassisk, som det kan være. Men det er en meget interessant måde at bruge duen på, altså nede i det her mørke rum. Og der er cisternerne jo en gave, fordi de er så stærke, så fyldt med atmosfære i sig selv. Den drøm om fred, det er også en efterlysning. Hvor er alle de tanker, alle de bevægelser? Hvor er de henne nu? Jeg kan aldrig mere ønske krig. Krig er noget ganske forfærdeligt noget. Jeg håber, at det fredsbudskab bliver taget med op og ud. Det trænger vi til.